Mit navn er Andreas, og jeg er i gang med at skrive mit speciale her på Dan Dreyer. Lad os gå indenfor. I mit speciale projekt, der kigger jeg på to typer af frygt i mus. Nemlig den medfødte frygt og den tillærte frygt. Videnskab er interesseret i hjernen, og derfor skal vi finde en måde, så vi kan kigge ind i hjernen på. Det er der mange metoder til at gøre. Men en af dem, det er at injicere en virus ind i musens hjerne. Det virusen, den gør, det er, at den udtrykker en receptor, som når den binder noradrenalin, så lyser den op. Når vi har lavet forsøg, så skal vi se, om vores optiske fiber sad det rigtige sted i hjernen, om vi havde den korrekte virusexposition. Derfor skal vi hjernen i meget tynde skiver, putter den hen på sådan nogle cover slips. Mest af min tid går med at forberede og udføre eksperimenter, men min dag er ret varieret. Der er dage, hvor jeg læser artikler, analyserer de data, jeg indsamlet, og så har vi også vores laboratoriemøder og møder på Android Centeret, hvor der er fremlæggelser og diskussioner. Det var en rigtig god oplevelse at starte på et laboratorie, der er blevet en del af socialt og fagligt fællesskab. Jeg omringer søde hjem som mennesker, og det privilegie, uanset om jeg har praktisk spørgsmål om et eksperiment eller dataanalyse, eller teoretisk spørgsmål, så er der altid nogen, jeg kan spørge.